Jeg vil også gerne have lov til at sige velkommen til Sommeroase, og hvor har jeg dog glædet mig til at kunne sige det. Vi er mange, der har drømt og tænkt og planlagt i rigtig lang tid, og mange af jer, der er her i aften, har været med. Tak for det. Det er fantastisk at nå hertil. Når jeg sidder foran computeren vinteren igennem, så kan jeg godt nogle gange tænke, kan vide, om jeg bare er ved at opfinde endnu en verden i cyberspace. Men når vi rejser teltene, og campingpladsen bliver fyldt op, så tror jeg på, at det faktisk sker i virkeligheden. Og det er stort hvert år at nå hertil. Og hvert år er det også både skræmmende og en lettelse at vide, at selvom jeg bestiller talerne og har ansvar for en god del af programmet, så kan jeg ikke give jer det, I er kommet for. For jeg tror, I er kommet for at møde Gud selv. Intet mindre end det. Og det er selvfølgelig langt større, end hvad jeg måtte have magt over. Heldigvis. Jeg har i særlig grad i år mærket Guds omsorg, både for mig og for hele planlægningen af Sommeroase. Både i små detaljer og i de store ting, det har været en gave at se og tage imod det, som Gud har lagt til rette. Og jeg tror, det er på samme måde nu, hvor vi er sammen for at møde Gud. Han vil os. Han har lovet at være her. Og vi er her for at se og tage imod det, han har lagt til rette. Og så tror jeg, en del af det, han har lagt til rette, er vores møde med hinanden. Et år var der en mor, der sagde til mig, Helle, Sommeroase er et af de eneste steder, hvor min datter kan være sig selv og samtidig være en del af fællesskabet. Og det gør mig så ondt for hende, at hun kæmper til hverdag. Og det gør mig så godt, at hun trives her. Så lad os give det til hinanden, at her kan vi være os selv og samtidig være en del af fællesskabet. Lad os møde hinanden med godhed. Tænk, hvis fællesskabet her kan være et helende sted, hvor vi bliver levende mennesker i mødet med hinanden. Det kan vi ikke i kraft af os selv, men fordi Gud møder os. Og det, at Gud møder mennesker, det er emnet for i aften. Og jeg vil gerne invitere jer med på en tur gennem Bibelen, for at finde ud af, om det faktisk er tilfældet. Møder Gud mennesker? Eller er det bare min påstand, at han møder os, at han har omsorg for os, at han lægger ting til rette? Her i foråret har jeg læst halvdelen af Bibelen igennem, og det har jeg, fordi jeg blev optaget af. Jeg er faktisk provokeret af noget, som Annie Kirk sagde på Lederoase i januar. Hun bad os nemlig overveje, hvordan vi finder sandheden. Hvordan vi finder ud af, om noget er sandt. Hun udfordrer os til at se på, om vores kulturs måde at søge sandheden på, også er evangeliets måde. Vores kultur er meget forenklet sagt præget af to tankesæt. Det moderne tankesæt, som opstår i 1600-tallet med oplysningstiden. Og det moderne tankesæt siger, vi skal bruge vores fornuft og vores erfaring. Vi kan undersøge ting, og så ved vi, hvad der er sandt. I 1960'erne opstår det postmoderne tankesæt. Og det siger i stedet for, sandheden findes i mig selv. Og det forstyrrer ikke det postmoderne menneske, at jeg så har min sandhed, og du har din sandhed, og der findes 6 milliarder andre sandheder. Fordi sandheden er ikke længere absolut. Og jeg har lyst til at udfordre, om ikke andre, så i hvert fald mig selv, på, om det er måden at finde sandheden på. Fordi evangeliet siger jo, eller Jesus siger i evangeliet, jeg er sandheden. Og det må betyde, at sandheden kommer til os udefra og skal udforskes. Jeg er jo ikke ude i at sige, at vi ikke skal bruge vores fornuft, eller ikke skal lære af vores erfaring, og heller ikke, at vi ikke skal mærke efter i os selv. Men måske er det sådan,
at Bibelens ord har større vægt end mine tanker. Så derfor har jeg altså været i gang med at læse Bibelen. Og jeg vil gerne dele med jer det, som jeg har læst. Ikke det hele selvfølgelig, men udvalgte fortællinger om, at Gud møder mennesker. Og jeg vil begynde med patriarkfortællingerne. Jeg er helt vild med dem. Som en god bekendt har formuleret det, de lugter af krop og levet liv. Den første fortælling, jeg vil nævne, handler om mennesker, der gerne vil klare tingene selv, uden Gud. Det kommer der ikke noget godt ud af. Og hvor jeg dog kender det fra mit eget liv. Men læg mærke til, at Gud ikke forlader dem. Jeg tænker på fortællingen om Rebekka. Hun klæder sin søn Jakob ud i gedeskind for at narre Isak til at velsigne Jakob i stedet for Esau. Det er drengens far, vi snakker om. Det er hendes mand. Det er jo ynkeligt. Og det sker, fordi hun ikke har tillid til, at Gud vil sørge for begge hendes drenge. Hun mener, hun lige skal fikse det selv. Og jeg tror ikke, at hun har anet, hvilke voldsomme konsekvenser det vil få. Tænk, hvad det har betydet for forholdet mellem Rebekka og Isak den sidste tid, den korte tid, Isak havde tilbage at leve i. Eller for forholdet mellem Jakob og Esau var det jo fatalt. Jakob må flygte fra Esaus velbegrundede vrede. Rebekka ville klare sig uden Gud, men Gud lader sig ikke skræmme væk af den slags. Jakob tager afsted fra alt, hvad han kender. Han kommer ud i ukendt område, og der, lige præcis der, åbner Gud himlen for ham, og han ser engle stige ned og op. Gud forlader dem ikke. Og Jakob rejser så til Labans hus, og her fortsætter historien om mennesker, der snyder hinanden. Jakob forelsker sig i Rakel. Rakel har smukke øjne. Og det er hende, han vil giftes med. Men på bryllupsnatten, så sender faren søsteren Lea ind i teltet. Og Jakob ender med at blive gift med begge to, stakkels mand. Og så følger der en indædt kamp mellem Rakel og Lea om Jakobs opmærksomhed. Den, der får flest sønner, vinder, tænker de. Først fører Lea, så sender Rakel sin tjenestepige ind i teltet, så bliver hun gravid. Så har Lea også en tjenestepige, hun kan sende ind. Det virker nærmest tragikomisk. Men jeg tror, at det bunder i en dyb længsel efter opmærksomhed og anerkendelse. Og vi kender jo kun den længsel alt for godt i vores tid. Man siger, at vi ikke længere lever i et informationssamfund, men i et opmærksomhedssamfund, hvor vi alle sammen råber, se mig. Og jeg oplever, at Gud igen og igen taler til mig om, at jeg ikke skal finde min anerkendelse andre steder end hos ham. Selvfølgelig har vi brug for at blive set af hinanden, og det er godt. Men Guds stemme rammer et dybere lag. Jeg tror, han hvisker til enhver af os, jeg elsker dig. Du er mit barn. Jeg har givet dig en plads på den her jord. Jeg vil dig. Hold nu op med at give slip på den, jeg har skabt dig til at være, for at vinde den anerkendelse andre steder. I fortællingen om Lea og Rakel og Jakob, der siger Rakel på et tidspunkt til Jakob, giv mig børn, eller jeg dør. Og Jakob siger det klogeste, der er sagt i den fortælling. Er jeg måske Gud? Han er den eneste, der kan hjælpe dig. Jeg synes, de her historier lugter af krop og levet liv. Og jeg synes, de giver stemme til de kampe, mange af os kender alt for godt. Patriarkfortællingerne fortsætter med Josef. Rakel får to sønner, Josef og Benjamin, og hun dør lige efter, hun har født Benjamin. Og så går det, som det nemt går. Jakob holder mest af Rakels børn. Det var jo hende, han elskede, og han mistede hende alt for tidligt. Det er ikke rigtigt af ham, men det er ikke overraskende. Og selvfølgelig er de andres børn misundelige på Rakels børn. Og selvom danske mænd ikke har flere koner, så er misundelse mellem børn jo ikke et overstået kapitel i verdenshistorien. Vi kender det måske fra vores børn, eller fra os selv og vores søskende. Og midt i den konflikt griber Gud så ind.
men slet ikke som man kunne forvente. For Gud giver Josef to drømme, hvor resten af familien bøjer sig for ham. Hvorfor i alverden giver Gud ham den drøm? Den forstærker jo lige præcis det hovmod, Josef havde, og den misundelse, som brødrene er så fyldt med. Brødrene bliver rasende, og de sælger Josef som slave til Egypten. Senere bliver han smidt i fængsel på falske anklager. Hvad har Gud gang i? Josef er ikke i tvivl. Da han mange år senere står ansigt til ansigt med brødrene, så konkluderer han: I må ikke bebrejde jer selv på grund af det, I gjorde, for Gud var med i det. Han sendte mig hertil i forvejen, for at I kunne blive reddet. Gud har lagt det hele til rette for Josef, så han kunne blive den, der skulle redde både Egypten og hans egen slægt fra hungersnød og død. Livet var ikke uden kampe, men Gud var med hele tiden. Lad os gå videre til det næste store afsnit i Bibelen, lovgivningen på Sinai. Og jeg synes, det har været det sværeste at læse, fordi Gud bliver så vred. Midt i 4. Mosebog var jeg nødt til at gå ud i skoven og lige blive mindet om, at Gud også er den ødsle og opfindsomme skaber. Det var godt at se, at alting finder sin næring i jorden og strækker sig mod lyset. Men altså, lovgivningen på Sinai. Vi er i ørkenen. Folket er sluppet ud af Egypten, og de bor i telte, så langt øjet rækker. Og Gud beslutter sig for at flytte ind. Israelitterne laver åbenbaringsteltet, hvor Gud så kan holde til. Og det er jo ved at kvæne at læse, hvordan Moses går ind i teltet, taler med Gud og kommer ud derfra med et lysende ansigt. Her er det overnaturlige naturligt. Og når nogen spørger Moses om fortolkningen af loven, så svarer han: vent lige til jeg hører, hvad Herren har at sige om det. Så vender han tilbage med svar, når han har talt med Gud. Åbenbaringsteltet står der midt i lejren, og Guds nærvær er synligt som en sky om dagen og en ildsøjle om natten. Forestil jer det, at vi kunne se Guds nærvær. Og når skyen flytter sig, så flytter hele lejren med. Det lyder jo som en forsmag på himlen, at Gud er flyttet ind i lejren. At hans nærvær er så synligt. Og det er svært at holde til, hvor konfliktfyldt det så i virkeligheden er. Hvorfor skal der være love om ofre og renselses- og renhedsforskrifter? Og hvorfor overholder folket så ikke bare de love? På et tidspunkt bliver Gud så vred, at han vil udslette hele folket. Og Moses må gå i forbøn for dem og minde ham om, hvem han er. Det er jo skræmmende. Jeg er svært ved at forklare det, men jeg synes, jeg kan mærke den kraft og spænding, der ligger i, at når Guds hellighed er så intenst til stede, så bliver folkets mangel på hellighed så smerteligt tydelig. Jeg ved det ikke. Men måske længes Gud også tilbage til paradisets have. Her var hans nærvær jo åbenlyst. Han kom forbi ved aftenstid, når dagen blev sval. Han gik en tur sammen med Eva og Adam, og de snakkede sammen. Snakken gik ubesværet. Men det her er ikke paradisets have. Gud er igen synligt til stede, men folket har ikke den tillid og umiddelbare relation til Gud, som Eva og Adam havde i haven. Og det gør Gud vred. Når en tyran eller diktator bliver vred, så puster han sig op og viser sin magt. Men Guds hellige, retfærdige vrede er altid blandet med sorg. Sorg over den afstand, synden skaber. Som evangelisten Markus skriver om Jesus: Jesus så rundt på forsamlingen, vred og bedrøvet over deres stenhårde hjerter. Vreden og sorgen hænger sammen. Det var vigtigt for mig at læse Matteus evangeliet efter at have læst Mosebøgerne. For Matteus taler lige præcis til jøderne, som jo kender loven. Og han siger, jamen kristendommen er jo den sande jødedom. Det er her loven og profetierne bliver opfyldt. Men når jeg læser bjergprædikenen,
så hører jeg ikke Jesus opregne nye regler eller true med Guds vrede. Jeg hører ham sige, kan I ikke bare være gode ved hinanden? Det er hjertet i loven. I skal elske mig, og I skal elske hinanden. Ifølge Matthæus, så siger Jesus, I har hørt, at de gamle har sagt, du må ikke begå drab. Men jeg siger jer, enhver, der kalder nogen for en forbandet idiot, er skyldig for domstolen. Man kan nemlig godt være et dumt svin og samtidig overholde nogle regler. Det, Jesus går efter, er vores indstilling, vores måde at møde hinanden på. Kan I ikke bare være gode ved hinanden? Jeg tror, Gud længes efter det, både i den gamle og i den nye pagt. Efter de historiske bøger i Bibelen kommer de profetiske. Men før det er der salmernes bog, og den har jeg lyst til også lige at nævne, fordi den handler om mennesker, der råber på Gud, og Gud, der svarer. Der er mange eksempler på det. Jeg har taget salme 13. Den begynder sådan her. Hvor længe vil du glemme mig, Herre? For evigt. Det er mennesker, der råber. Og salmen slutter sådan her. Jeg vil prise dig, Herre, for din godhed, din underfulde godhed imod mig. Gud har svaret. Men lad os gå videre med profeterne. Der er et træk, som går igen i Guds historie med Israels folk. Og det er den her bevægelse af, at de fjerner sig fra Gud, kommer tæt på igen, fjerner sig, kommer tæt på. Som i profeten Malakias' bog, her kalder Gud folket tilbage. Han begynder med at sige, jeg elsker jer, mit folk. I spørger, hvordan har du vist os din kærlighed? Og så begynder Gud at remse op, og så vender folket tilbage. Og når jeg læser fortælling efter fortælling om den her bevægelse væk fra Gud og tilbage igen og væk igen, så undrer jeg mig over, at de ikke bliver klogere. Altså, hvorfor bliver de ikke bare hos Gud? Men den her bevægelse findes lige præcis i mit eget liv. For mig handler det meget om bibellæsning. Når jeg læser i Bibelen hver dag, så ved jeg, hvem Gud er, hvem jeg selv er. Alting finder sin plads. Men når jeg springer over en enkelt dag, og den bliver til flere, og der er gået en uge, så hænger verden ikke sammen for mig mere. Det lyder måske voldsomt, men det er sådan, det er. Så mister jeg modet, så har jeg svært ved at finde vej, svært ved at elske simpelthen Gud, mig selv, min familie, mennesker omkring mig. Jeg har brug for Guds ord i en lindstrøm, for det siver ud af mig. Så jeg kender lige præcis den her bevægelse, væk fra Gud, tilbage og væk igen. Og jeg undrer mig også over, at jeg ikke bliver klogere, og bare holder fast i kontakten med Gud hele tiden. Kan Gud holde til det? Ja, i den gamle pagt bliver han vred og fortvivlet. Gennem profeten Hosea siger han, da jeg først mødte jeres forfædre, var det som at finde vindruer i ørkenen. Og når folket så vender sig fra Gud, siger han, de søger hjælp alle vegne, bare ikke hos mig. Og Gud konkluderer, og billedsproget i Hoseas, der er Guds folk en kvinde, Gud konkluderer, men jeg vil prøve at vinde hende tilbage. Jeg vil føre hende afsides og tale kærligt til hende. Når vi i vores arbejde med visioner og strategier, så er der nogen, der taler om must-win battles. Altså kampe, man må vinde. Det her er must-win for Gud. Han vil have sin elskede tilbage. Og det leder os over i Nye Testamente, som jo også er en lang fortælling om Gud, der møder mennesker. Lukas evangeliet begynder med Zakarias. Zakarias er præst og har tjeneste i templet. Jeg synes, det er så fantastisk at læse, at Zakarias går ind i templets hellige rum, når loddet falder på ham. Altså, hvis jeg stod for den tempeltjeneste, så ville jeg lave en plan ud fra almindelig distributiv retfærdighed, en til dig og en til dig, så er der styr på det, og alle får lige mange chancer. Sådan er det slet ikke. De kaster lod, og den lod falder på, går ind i templet.
De må simpelthen affinde sig med, at Gud bestemmer helt ned i detaljen. Det er smukt. Og loddet falder på Zakarias den dag, Gud vil fortælle ham, at han og Elisabeth skal have et barn. De har bedt om det barn. I årevis formodentlig. Men Gud svarer, når han vil. Og så følger der et forunderligt ordskifte mellem Zakarias og englen. Englen fortæller, at de skal være forældre. Men Zakarias har helt tydeligt mistet håbet om at blive far. Så han siger, det har jeg nu svært ved at tro. Og englen svarer, jeg er Gabriel. Jeg er Gabriel. Jeg kommer direkte fra Guds trone. Skulle jeg ikke vide, hvad Gud vil? Og englen kunne have fortsat sådan her. Zakarias, du siger simpelthen for meget sludder. Jeg tror, du skal tie stille de næste 9 måneder. Han får lige sådan en stille retræte der. Og da han så taler igen, så siger han, solen fra det høje er på vej for at hjælpe os. Hans lys vil skinne for dem, der lever i mørke og i skygge af døden. Prøv lige at høre forskellen. Det var godt for ham at holde mund lidt. Det, Zakarias siger nu, er værd at høre på. Han taler om Jesus. Om Gud selv, som er på vej for at møde mennesker igen. I Jesus bliver Gud synlig til stede på en anden måde end i den gamle pagt. Ikke som en sky eller en ildsøjle, eller som den, der taler gennem profeterne. Jesus lever som menneske på jorden. Og hvordan ser det så ud, når Jesus møder mennesker? Når jeg læser Lukas evangeliet igennem, så slår det mig, at Jesus er knivskarp på sin teologi, når han møder hykleri eller mangel på kærlighed simpelthen. Men når mennesker kommer til ham af et ærligt hjerte, bare som dem de er og beder om hjælp, så møder han dem så uendelig nænsomt. Lukas fortæller sådan her. En dag stod Jesus ved Genesarets sø og fik øje på 2 både. Fiskerne var gået fra borde og var ved at rense deres net. De havde ikke fanget noget hele natten, men Jesus opfordrer dem til at sejle ud igen, og selvom det virker omsonst, så prøver de det. Båden bliver proppet med fisk. Og da den ene fisker forstår det, så går det op for ham, at det her er større, end han kan magte. Han siger til Jesus, gå bort fra mig, Herre. Jeg er for stor en synder til at være i din nærhed. Men Jesus ser på ham og siger, du skal ikke være bange. Jesus går ikke i gang med dogmatiske læresætninger eller undsiger det, som fiskeren Peter oplever. Men han giver ham lige præcis nærheden. Du skal ikke være bange. Fra nu af skal du være menneskefisker. Han siger til Peter, vi skal følges ad. Vi skal gøre det her sammen. Du er med på holdet. Og det siger Jesus også til dig og mig. Lad os følges ad. Du er med på holdet. Gud møder mennesker. Det er faktisk sandt. Det er det, Bibelen fortæller os. Gud møder mennesker. Og ligesom han møder forskellige mennesker i Bibelens fortællinger på forskellige måder, så møder han også os forskelligt. Det er vigtigt, at vi ikke sætter normer op for, hvordan møder med Gud skal se ud. Det kan være i stilheden, i en tanke, gennem lovsang og forkyndelse, gennem samtale med mennesker, i bøn, profetiske ord. Formen er ikke vigtig. Lad os give hinanden plads. Det er faktisk med vilje, at Gud har skabt os forskellige. Lige om lidt er der mulighed for forbøn her foran scenen. Der er også mulighed for at tænde et lys og være i Guds nærhed her ved alteret ved siden af. Og jeg vil gerne invitere dig til at møde Gud. Du behøver ikke at gå frem. Gud er i hele teltet. Men hvis du tænker, at det kræver, at du oplever noget specielt, for at du ligesom har lov til at gå frem,
så vil jeg gerne aflive den forestilling. Og jeg tror, at nogle gange lærer vores krop, vores hjerte noget, så det kan betyde noget at bevæge sig frem. Hvorfor mon Jesus stak fingrene i ørerne på den døve mand og spyttede og rørte ved hans tunge? Eller hvorfor skulle Naaman døbe sig i Jordanfloden 7 gange? Kunne Gud ikke helbrede uden det? Jo, selvfølgelig. Men nogle gange lærer vores krop, vores hjerte noget. Så der kræves ikke noget særligt for at gå frem. Lad der være frihed iblandt os. Jeg vil gerne invitere dig til at møde Gud. Lad os bede. Treenige Gud, Fader, Søn og Helligånd, vi ønsker at møde dig. Vi er ikke værdige, men for din barmhjertigheds skyld og for Jesu død og opstandelses skyld, beder vi dig om at møde dine elskede børn. Amen.